Hey. Velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Fondok. Og i dag, der spiller vi på Matrix-serveren. Og det her, det er episode 2. I sidste episode, der viste Versinger mig rundt på serveren her. Og lige siden, så har jeg simpelthen været i fuld sving med at lave mig min base her i Spawn. Og jeg tænkte, at jeg vil lave et kæmpe træ. Men før vi lige kommer ind i alt det her byggeværk, så vil jeg lige først takke alle dem, som har abonneret på min kanal. Det er jeg virkelig, virkelig glad for, at I gider at hænge lidt ud med mig her. Men lad os gå indenfor og se. Det var bare et hul. Ja. Men et lidt pænere hul har vi så lavet hernede. Og her, der har jeg bare hygget lidt herinde. Vi har et drop her, som går hele vejen ned til level 12, så jeg kunne samle mange nogle diamanter. Og så en minecart elevator, som går hele vejen op igen. Jeg har samlet nogle diamanter, og så tjekket guldfarmen ud, hvor jeg har fået nogle levels. Og så har jeg enchantet de forskellige ting. Og hvis vi lige går herop igen, så kan vi se det dejlige træ. Jeg håber ikke, der er noget lyn, som slår ned i træet, fordi det vil være lidt ærgerligt. Jeg er stadig ikke færdig med toppen. Jeg skal have samlet nogle flere blade og hængt dem rundt omkring hernede, og så lave en stor top på os. Fordi nu ser det bare mærkeligt ud. Og så har jeg lavet nogle rødder og ting og sager. Men jeg tror, at jeg lige cutter væk og tænker over, hvad episode 2 skal handle om. Så jeg er tilbage om bare 2 sekunder. Okay, en masse tænkning senere. Og nu har jeg fundet på noget, vi skal gøre. Vi skal gå ud. Hvis vi lige kan komme igennem portalen her. Vi skal gå ud til det nye tema. Fordi så mange af jer, som nu følger den her server, så har serveren jo nogle temaer. Sidste tema var Hobbiton, hvor de byggede forskellige ting og sager fra Hobbiten eller fra Ringenes Herre. Det er noget, jeg desværre ikke har været med på, men jeg når at være med på det her tema. Ting oppe i luften. Så lad os gå over og tjekke, hvordan det her så ser ud. Jeg så det i episode 1, hvor vi lige fik en hurtig rundtur. Jeg håber ikke, jeg spoiler noget, men der kommet en bro her. Det er da pænt. Og donuten er der stadigvæk. Der er et skib. Jeg håber virkelig ikke, at jeg spoiler nogen som helst ting her. Tror jeg ikke. De her træer, de er lavet... ikke den der. Lavede Versinger og jeg her på et tidspunkt i sidste episode. Okay, men så skal vi jo bare lægge hovederne i blød og finde på, hvad vi så skal lave herude. Vi kan se, at de andre laver sådan nogle flyvende øer. Men sådan som jeg har forstået det, så er temaet, hvis vi lige tager den her bling, hvis vi lige tager hjelmen af her, så vi kan tænke os godt og grundigt om. Sådan som jeg har forstået det, så er ting op i luften. Det behøver nødvendigvis ikke at være en ø. Der er også skib, kan man sige. Så ikke nødvendigvis en ø. Så hvis vi tænker os godt om, hvad kan vi lave, som ikke er et skib, ikke er en ø. Vi skal finde på et eller andet specielt. Så lad mig tænke, og så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så jeg har endelig fundet ud af, hvad jeg gerne vil lave. Og hvis vi lige... Badabum. Jeg vil gerne lave en stor luftballon. Er det ikke det, det hedder? Jo, det tror jeg. Så jeg er i gang med at lave kurven. Altså den, som man sidder i. Og så har jeg en kiste her med nogle materialer. Jeg har ikke fået samlet alle materialer endnu. Men jeg vil bare lige have en platform ned, hvor jeg kunne være på og have mine materialer, så jeg kan begynde at bygge. Og så det, jeg egentlig bare kommer til at gøre her, det er at lave nogle trapper. Badabum. Og så laver jeg
lige nu, der laver jeg kanten på på kurven, som som er i vores luftballon. Sådan der. Skal vi ikke lige se, om vi kan få lavet den færdig her? Sådan. Og så tænker jeg, at vi gør... Nu skal jeg passe på, at jeg ikke falder ned. Jeg har faldet ned nogle par gange, og det er ikke sjovt, for så skal jeg hele vejen over til portalen. Og jeg svømmer ikke særlig hurtigt. Hvad så, hvis vi gør noget lignende det her? Det tror jeg faktisk kunne være meget fint. Så har man lidt sådan... lidt højde på, så kunne man... altid lige lægge sådan en her. Her rundt om, så man er lidt højere. Det kan godt være, så kan man gå en ned her. Så vi bare har en kant rundt hele vejen. Det kunne være. Og så det vi gør, det er så, at vi fra kurvens hjørner her, spænder vi det så fast til en, som kommer her i midten. Til en varmluft, eller sådan en, som spyrer ild, kan man næsten sige. Som så kommer op i ballonen. Så vi kan holde den her luftballon i luften. Fordi der er jo, altså vi skal jo have et eller andet transportmiddel, når vi nu skal herop og bygge i skyerne. Så skal vi jo komme herop på en eller anden måde. Og det gør vi så med en luftballon. Så jeg vil fortsætte byggeriet, og så være ved tilbage om bare 2 sekunder. Okay, prøv at se her. Jeg har lige kommet tilbage, og det var nat. Så sov jeg og prøvede at se herover. Der står nogle... dumme monstre og bare venter. Og så prøvede jeg at gå over til mig selv her. Ja, nu er de væk. Herligt. Nå, jeg er på grund af solen. Der var en masse zombier, som prøvede at fange mig. Kom hele vejen her fra stien. Men som I kan se, så har jeg da lavet lidt mere på den her kurv. Ikke meget, men jeg har formet den lidt. Og nu der skal jeg lave noget stakit. Kasket. Whatever. Jeg har endelig fundet, jeg har løbt over det hele for at finde det her spruce wood. Og vent, før jeg laver pinde ud af det, så er det måske en dum idé at bruge det til pinden. Men hvis vi gør sådan her, bada bum, bada, nope, ikke bada bing. Hvordan er det sådan her? Ah, dang it, virk. Og 1, 2, yes. Ah, sådan der, okay. Ja, vi kan tage det hele. Har vi nok pinde? Det er spørgsmålet. Det havde vi faktisk. Okay, så prøv at se, hvad jeg har tænkt mig at gøre med dem her. Hov. Jeg skal lige hele vejen op. Ej, det var da helt utroligt. Sådan der. Og så kan vi lige spise noget kylling og nyde udsigten. Jeg håber virkelig ikke, jeg spoiler noget. Jeg må lige spørge de andre med trikser, hvis jeg spoiler noget her. Og så tænker jeg, at vi bare gør sådan her hele vejen rundt, for ligesom at give et gelænder. Man skulle nødig falde ned. Det ville jo ikke være særlig godt. Ja, selvom der sker ikke noget lige i øjeblikket, for nu rammer man jo bare vand. Men hvem gider at blive våd? Hov, der mangler der lige en lille blok. Hov, hvad er det sket der? Jeg tror, jeg var inde i hegnet. Og så rykker vi lige den her, så det ser nogenlunde ens ud. Sådan der. Ja, nu begynder det lige noget. Skal vi lige gå ned og så se det for noget afstand her. Og selvfølgelig alt det her cobblestone. Det skal væk. Jeg er ikke særlig god til at lave sådan en stilas. Det er bare over det hele. Okay, skal vi se hvordan det ser ud. 3, 2, 1. Dam, dam. Ynkeligt. Okay, men jeg vil arbejde lidt videre på det. Jeg vil samle noget mere spruce wood, og så vil jeg være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er jeg her igen med en lille update. Og som man kan se nu, så har jeg altså fået lavet den der kurv, og nu er jeg simpelthen begyndt på ballonen. Skal vi lige klatre derop? Vi klatrer lige derop og ser på, hvad jeg har foretaget mig. Jeg har også sat sådan nogle her ting ud fra kurven, som skal holde simpelthen vores, hvad kan man sige, logo for det her luftfartøj. Og her, der kan vi se, der har vi simpelthen hele motoren.
den her motor, den, altså normalt plejer man at kunne se ilden, men da jeg bruger uld til ballonen, så er det nok ikke særlig smart at have ild lige her, fordi så vil det gå op i flammer alt sammen. Så det er ikke lige noget, jeg bruger. Så jeg bruger en ovn, og når man har lyst til at tænde den, så kan man gøre således. Og det kan man faktisk ikke engang se. Ej jo, det ryger lidt. Ja, okay. Men, nå. Okay, jeg tror faktisk, det bliver mere episk, end bare det her. Nå. Vi fik den charcoal ud af det. Så det kan man ikke gøre. Forestil jer, at der kommer ild op her. Det tror jeg er bedre at gøre. Men så nu har jeg faktisk bare et kæmpe stykke arbejde foran mig. Og skal udfylde hele den her luftballon. Eller lave hele den her ballon med uld. Jeg har noget uld i kisten, men jeg tror simpelthen ikke det er nok. Og spørgsmålet er også, hvilke farver jeg skal bruge. For lige nu der har jeg sort på mig, men jeg har også pink, og jeg har lyseblå og mørkeblå. Det er ligesom, og hvid. Det er ligesom de eneste farver, som jeg har. Så jeg tænker at bruge noget sort til bunden, og så bruge noget, måske noget blå, lyseblå, hvid, lyseblå og blå igen op på toppen. Jeg tænker, at det kunne se rimelig sejt ud. Okay, så er jeg tilbage. Og jeg er lige på vej over til Hobbitøen. Fordi, bam bam bam, jeg mangler masser af wool. Og hvem er det, der har en sheep farm? Det er Slice. Og jeg tænkte, at jeg lige lånte lidt af den. Skal vi se, om han er hjemme? Det var han ikke. Nå, jo. Jeg må lige lukke døren efter mig. Ej, han er ikke på serveren. Så, desværre. Men så låner jeg hans sheep farm. Og den er lidt høj. Skal vi ikke lige skrue lidt ned her for de her larmende får? Jeg har... Hvorfor har jeg så mange shears? Det var da helt utroligt. Okay, så det vi egentlig skal bruge... er meget af det lysblå og det blå, tænker jeg. Ikke så meget af det sorte, det har jeg nok af. Og jeg har også masser af pink, tror jeg bare ikke, jeg kommer til at bruge. Og der gik den i stykker, så var det godt, at jeg har nogle ekstra her. Så lad os lige tage en runde med at klippe de her får. Så er de... Det er jo trods alt lidt varmt her, håber jeg. Ellers så kommer de til at fryse. Det må de ikke. Okay, en masse klipning senere. Og så har jeg da også fået lidt uld her. Næsten... Okay, ej, okay, ikke næsten. Jeg var lige ved at sige næsten to stakke, men det er sort uld, men det er forkert. En stak og lidt mere. Og så næsten en stak med blå. Og næsten en halv stak med lyseblå. Det er også fint, fordi jeg behøver ikke så meget lyseblå igen. Vi kan lige gå over og se på... hvor langt jeg er kommet på den her luftballon. Kom så igennem den portal. Hvorfor gider den ikke igennem portalen? Det er da mærkeligt. Og afsted. Kom så. What? Nå, okay. Jeg er tilbage lige snart det virker. Så er den der. Jeg havde et lille crash der. Det var knap så godt. Men vi er tilbage. Og ting op i luften. Det er her vi skal være. Var der en ko dernede? Så hvis vi lige hopper hen her og ser på hvad jeg har lavet med min luftballon. Jeg har kommet lidt videre med ballonen her. Det er meget blot lige i øjeblikket. Og det skal selvfølgelig laves om, men det skal jo være en stor ballon. Og det... Hvorfor? Jeg havner altid ude i alt for store projekter. Nå, lad os se, om vi ikke lige kan bevæge os deropad.
dum chi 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 dum chi. Så. Og så er vi helt heroppe. Og så det jeg egentlig bare har gjort hele vejen, det er bare at sætte de her ned. Nu skal jeg lige koncentrere mig her. 1, 2. Bum. 1. Og så skal vi herover. Fordi at det jeg har gjort, det er at... Hvorfor har jeg et æg? Det kunne være sjovt, hvis det lavede en kylling. Kunne jeg ikke se. Det jeg har gjort, det er simpelthen at... Jeg har sat det blå hele vejen hen for det samme her. Men så er jeg også gået en ekstra ud. Og så har jeg simpelthen taget og sagt 1, 2. Og så 1. Og så kommer der 1, og så 1, 2. Så det passer. Og så skal vi også lige lukke her og her. Og nu er jeg så i gang med at konvertere over til det mørkere blå, som var hernede. Og som man kan se, så har jeg gået fra ligesom en sådan en 4 ting til at prøve at gøre den mere og mere rund. Og til sidst så tænker jeg, altså det kan jo ikke blive helt rundt i Minecraft, men jeg tænker at den bliver da lidt mere rund end den ville have været, hvis jeg bare havde fortsat det der mønster. Så det er derfor jeg gør det på den her måde. Men jeg vil arbejde lidt videre på det, og så vil jeg være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, nu har jeg arbejdet alt for længe på det her projekt, så jeg tror, at vi springer videre, så vi ikke bruger hele episoden på en dum luftballon. Så jeg vil lige hurtigt hoppe ned, og så kan I se, hvordan at mit byggeri er gået i sporen. Fordi der har jeg nemlig lavet et lille træ. Så skal vi ikke lige hoppe derned? Det tror jeg. Whee! Jo. Nå, sådan der. Så er vi her. Og her, der har vi mit byggeri i spawn. Som man kan se, så har jeg fået sat nogle flere blade på. Rødderne har spredt sig. Og så er der kommet lys i trækronen. Der mangler lige nogle trapdoors på den der. Og jeg tænker, at jeg sætter nogle flere på. Nå, jeg har også sat en der faktisk. Men når vi nu er her, så ser du, jeg har et problem. Jeg har altid et problem. Og jeg vil altid gøre ting nemmere for mig selv. Og hver gang jeg skal herop og bygge et eller andet, fordi at det er tit, hvor jeg sætter nogle blade, og så vil jeg gerne lige se det på afstand. Og så når jeg ser det på afstand, så vil jeg gerne lige derop igen. Men problemet er bare, at jeg hele tiden skal tage min blokke, og så skal jeg gå op på den her måde. Og det har jeg ikke lyst til. Så jeg tænker, at hvis vi laver sådan en piston og en slime, og graver det ned i jorden, og så løber over en pressure plate, og så skyder slimen os op i luften, og så lander vi op i træet. Det tænker jeg kunne være rigtig fedt. Så lad mig lige finde nogle ingredienser, og så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, sådan der. Nu har jeg fået skaffet mig nogle ting. Jeg har fået skaffet mig en slimeblok og en sticky piston. Og det regner og er uhyggeligt derude, så jeg tænker lige, vi lægger os til at sove. Hvis du tænker, jamen, Frendok, hvor i alverden har du fået alt det slime fra? Da jeg kom ind på serveren, så var Slice så venlig at give mig en lille velkommen gave. Så han gav mig en masse læder og en masse slime. Og en masse vand ned i min hule. Det var knap så sødt, men meget sjovt faktisk. Nå, jeg tænker, at vi sætter den. Hvor skal vi sætte den? Hvor vil være nemmest at sætte den? Ej, hvorfor skal der være så mange monstre? Vent, sov jeg? Sov jeg ikke? Vent, det går ned. Solen går ned. Glemte jeg at sove? Ha. Jeg synes da ellers lige, jeg har sovet. Nå, jeg må have trykket... Ha! Det er sket. Nå, hvor skal vi så sætte den henne? Måske her? Hvad nu hvis vi sætter den her? Skal vi prøve? Vi kan altid prøve. Vi kan altid flytte den i hvert fald. Så, hvis vi laver sådan en her.
Og det irriterende er selvfølgelig, at på siderne, der skal være nogle fønnes. Ah! Gå væk! Dumme zombie! På siderne, der skal være nogle blokke, som ikke hænger sig fast til den her den her slime blok. Men det her kommer til at virke? Nej. Vi skal have noget under her, som kan gå ned i den her piston, som er lige her. Okay, hvordan er det den nemmeste måde at gøre det på, monstro? Men lidt, hvor var det, vi havde den der blok? Ej, gå nu væk! Hvad er det irriterende? Ej, var der mange? Hjælp! Jeg prøver lige at finde på noget, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Okay, sådan her. Sværere var det ikke. Pressure plate og redstone. Lige under. Skal vi så se, om det her kommer til at virke? Det tror jeg næppe. Jeg tror ikke, vi kommer til at hoppe så højt. Ej. Den den er for hurtig. Der hoppede jeg over. Vi skal se, om hvis vi løber rigtig hurtigt. Ui. Nej, jeg tror, der skal være en repeater i hvert fald, så. Så er jeg tilbage om 2 sekunder. Okay, jeg har faktisk fået det til at virke, men som det ser ud, så er det ikke lige højt nok. Desværre, jeg troede faktisk, det ville være højt nok, men det er det ikke. Måske vi kan ramme den der. Skal vi prøve? Wee! Nej. Det kan vi ikke. Jo, det var ellers en god idé. Men jeg tænker, at jeg helt klart skal lave et eller andet med den her, fordi det kunne være meget sjovt. Skal vi se, hvor vi egentlig... Okay, vi kan godt. Hvis jeg lige går herhen og snupper en af dem her. Ups, det var vist lidt mere end en. 7. Det ligner også et tal. Okay, hvis jeg går herhen, ikke? Og så siger vi, så prøver vi lige at teste. Whoopty. Hvad så med der? Kan jeg komme derop? 3, 2, 1. Ej. Tæt på, hvad så med den nedenunder? Skal vi så ikke lige ødelægge den der? Sådan der. Okay. Så prøver vi en gang til. Dam, da, da, da. 3, 2, 1. Ej, det var så tæt på. Det var så tæt på. Okay, hvad nu hvis vi... Måske skal der bare øvelse til. Øvelse gør mester. Ej, det er tæt på. Okay, så den kan vi heller ikke. Så man kan faktisk kun... Kan jeg kun hoppe der? Er det fordi, at der også er... Blok imellem, det var da ikke så højt, jeg kunne hoppe alligevel. Og hop. Ups. Jeg glæder jeg vist dag. Og hop. Yay! Okay, så herop kan vi godt komme. Så skal jeg bare lige have fundet ud af, hvordan jeg kommer videre herfra. Det er lidt sjovt. Gå væk. Det er faktisk lidt sjovt, så den lader jeg blive. Hov. Den tror jeg, jeg lader blive. Og så kan man måske have sådan flere. Det kan også godt være, at jeg skulle rykke den, så man måske starter herude. Og så har vi bare flere i luften, som går hele vejen rundt, så man kan hoppe helt op på toppen. Det kunne godt være. Det kunne være meget sjovt. Også lidt sådan parkour-agtigt. Men, gutter og putter. Det var alt, hvad vi havde tid til i den her episode. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej, hej.